anda, cabrón? Nada. ¡Marco Rivas! ¡Ay! ¡Ay, ay! Nej, det er fra Isaks mand. Nej, fru. McIsaac. Okay, okay, okay. Thank you. Tak skal du have. Man krækker, man krækker. Hey, Rahuli, hey, Rahuli, lo, hey, Rahuli, lo, hey. Fairy tale, McFairy tale, McFairy, fairy tale. Hey. Det er norsk. Er du, er, skal du være norsk? Hey, Mac from the Brigger, how are you? Veldig bra. The Brigger, Mac, how are you? In the ground, great. Ja, jeg forstår deg nå. Ja, det. Ja, ja, takk. Ja, jeg håpet på at du skulle gi meg en kram. For da går, da forstår jeg. Makag. Ja. Makag. Makag, en gang. Åja, du er Makag. Makag. Ja, ja, ja. Gregler! Men du, hils Schulman da. Ha det bra. Merke! Hils, og det, da skal jeg. Skal jeg gjøre det? Hva? Hvem var det? Hva?